Hey Martin, din tøsedreng. Hvordan træning for hård ved dig? Jeg kan mærke, der er migræne på vej. Det bliver en hård dag. Jeg har allerede haft et par sygedage, så jeg må arbejde mig igennem den her. Du ser da okay ud. Har du det virkelig så skidt? Jeg er træt af at holde vingen under din pingvinrøv. Du aner ikke, hvad du snakker om, Bob. Prøv du at tage en dag i mine sko? Det er en aftale. Hvor slemt kan det være? Wow! Hør her alle sammen. Hvis I vidste, hvordan det var at have migræne en dag, så var I færdige med at lave sjov med det. Her, tag dem på og vis din støtte. Du tror ikke på mig? Prøv at se, om dem her passer. 21. juni, Migraine Solidaritetsdag. Vis din støtte. Gå med solbriller den 21. juni. Del en selfie på de sociale medier med hashtagget Shades for Migraine med hashtagget Solbriller for Migraine.